lige se, hvor langt der er efterhånden. Yes. Wow. Det, vi fandt nede ved elvmundingen, det er en kæmpe stor jagtlejr, hvor der ligger nogle meget, meget store teltfundament. Altså, der er boet en hel del mennesker, ser det ud til. Og det tyder på en lidt mere intensiv jagt. For normalt så forbinder man ellers Sydgrønland med enmandsjagt, eller nogle enkelte folk, der ligger på lure og kigger efter rensdyrene. Men her der er det altså lidt noget andet. Mere. Vi er så gået 4,5 km op i dalen, fordi her har vi fundet et drivsystem. Og det er faktisk det første sådan drivsystem, som er arkæologisk registreret, i hvert fald i Sydgrønland. Der er her, vi sidder i en ur med en masse store klippeblokke, der ligesom næsten danner en naturlig barriere. Og så har man så bygget mure hele vejen fra elven op imellem klippeblokke og så videre, hvor der var hul, og hele vejen op i fjeldsiden, så den strækker sig over måske 200 meter. Så er der en naturlig passage ned her, som ligesom ser ud til at lede rensdyrene ned til et område, hvor der så er nogle skydeskjul rundt omkring, og man har haft dem til en kill zone, altså et sted, hvor man har let har kunne dræbe dem. Så det er et ret specielt anlæg, jeg har her. Det ser ud som om, det er rensdyrjagt på sådan et rimelig intensivt niveau her, og det er også et fantastisk rensdyrlandskab med masser af vegetation. Så det kan man sagtens tænke sig tilbage, at der har været mange dyr hernede. Så det er ligesom en helt ny historie, vi har taget fat i, og vi forhåbentlig får nogle dateringer på os, hvornår det er, det foregår.